Vi står sammen, klar til at kæmpe for vores by. Vi er legender. Aalborg Sådan er stærkere end noget. Ingen politiker kan tage det vi har. Nu gør vi os gode. Vent nu lidt, hør hvad jeg siger. Transportministeren styrer, men han lyver og manipulerer. 600 millioner til sjov og leg, mens Aalborg folket betaler prisen, vi siger nej. Med magten i hænderne, de gør som de vil, men vi rejser os op, så ingen kan stille. Vi ved hvad vi vil have, vi ved hvad vi kan. 1000 betaler 1000, send penge i dag. Aalborgs borgmester pynter sig med grøn, men ser du ikke hvor han stjæler? Det er så skævt. Vores allesammen livsgrundlag trues nu. For vores børn og børnebørn, vi kæmper med hver en dyb tro. Bevar vores natur, lyt til folkets råd. Det er vores fremtid, det er nu vi skal stå. Vi ved hvad vi vil have, vi ved hvad vi kan. 1000 betaler 1000, send penge i dag. Stop løgn og manipulation og magtmisbrug, det er tid til aktion. Natur og drikkevand, det er livets gas, så lad os kæmpe nu, lad os være brave. Vi bygger en million, et håb i vores hånd. Med mod og vilje, vi er stærk som et bånd. Retssagen venter, og vi skal vinde.